Yo, what's up, Team Denki, aka Team Brothers. Okay, hey. Er det Denki nu? Så, det er dyrene fodret her. De får lige lidt popcorn til morgenmad, det er altid godt. Det er jo næsten weekend, ikke? Ja, de må gerne hygge sig. Er det dejligt, hva'? Og så har vi Valborg her. Sig hej til Valborg. Hej, skat. Hun er lidt generet. Ja, så får Archie. Men ved du hvad? Det kan Archie godt lide, fordi så kan han få hendes pop. Ja, yeah. Lille ballade med. Anyway, i dag så skal I med på en god dag, fordi i dag så skal vi også træne nede i home gym. Længe siden jeg tager med til en træning nu, føler jeg ved at komme på plads, til at vi godt kan give den lidt gas sammen igen. Så det bliver bare mega fedt, og I får selvfølgelig også lov til at se review af huset på et tidspunkt. Så let's go. Så før vi træner, så skal vi selvfølgelig have vores lækre pre-workout. Den her bombshell, den er alt for fræk. Og igen, den er ikke købt i Danmark. Den er købt i Tyskland. Men hvis du ikke har prøvet pre-workout før, så skal du prøve den. Du skal lige vente til det. Men den her, den er crazy. Det eneste ulempe nogle gange med den her bombshell, ikke, det er, at du ser den. For eksempel normalt på pre-workout, der tager jeg en hel scoop, men på den her, der tager jeg halv scoop, fordi et helt scoop, så kan jeg godt blive sådan, man kan få crash efter træning, fordi man bliver sådan helt rastløs-agtig. Så sådan, jeg synes, det er en både fed fornemmelse, men også en sådan, okay, jeg skal videre i teksten-agtig. Så et halv scoop, det er perfekt for mig. Tag lige lidt vand i her, og så synes jeg faktisk, den her pløver, den smager godt i forhold til mange andre, sådan smagsmæssigt. Den ryger i hvert fald hurtigt ned her. Så, let's go. Det er med strawberry watermelon burst, jeg godt må tage. Så, let's go. Skål, mand. Jo, så er vi home gym her. Jeg glæder mig utrolig meget til at køre en vanvittig masse træninger igen sammen med jer derude, fordi at det her, det er ligesom det, jeg har set frem til allermest. Jeg har sagt til jer før, når vi får huset på plads, så bliver der kørt en masse content igennem. Og det er så småt ved at være tid nu. Og jeg vil gerne begynde at filme igen, fordi at det har, altså jeg har faktisk haft filmet 2 videoer mere her, som ikke er kommet ud endnu, men som kommer ud løbende. Jeg har bare haft mega travlt. Og tusind tak, fordi at I stadig følger med derude til jer, der ser den her video. Det betyder rigtig meget. Så let's go. Vi begynder at starte stille og roligt ud med det her content igen. Så, I kan lige få ud for et review af the gym her. Altså, det vil sige, gymmet her, det er sådan lidt, hvad skal jeg sige, meget rodet lige nu. Fordi at jeg ikke helt har besluttet, hvor tingene de skal stå hen. Den her væg bliver pudset ned, og så kommer der sådan en folievæg op, hvor der kommer fede motiver fra mit liv og hvad jeg har oplevet gennem livet. Og så til alt de her løse vægte, der er det der stativ i 3 hylder, etager, kald det hvad I vil, som skal op, så det kommer til at fylde mindre. Og så var det bare en hurtig løsning, jeg skulle lave en stige her. Dumpe, eller hvad hedder det nu, det er fordi jeg skal bruge det her nu. Skive her, skive der. Og ja, bare generelt alt det her fis og ballade, jeg skal lige finde en plads til det. Op på den der væg, der kommer der til at være håndtag, som du ved, sådan hænger pænt hele vejen op. Den her, den skal til at hænges bedre op. Jeg havde ikke lige noget skrueværkmaskine, så jeg har bare egentlig bare skruet det lidt fast op på træet her, men det skal op på væggen her, så der ikke kommer det her luft ind imellem. Det er sådan lidt min wall til træningsprogrammet. Og spejlene er kommet op. Jeg har ikke engang fået pillet dem her ned endnu. Det var bare sådan noget, der skulle holde spejlene indtil det lige var tør, men det er det, for det er lang tid siden nu. Men det bliver fedt. Det bliver klasse. Jeg glæder mig sindssygt meget her. Og så skal jeg have hængt min Sonos højttaler op i en af hjørnerne der. Så, det bliver crazy. Let's go. Jo, og så venner, prøv at blok A og B blev kørt igennem. Jeg kigger lidt op, det er fordi det står der. 5 minutter skip, det er blok A. Blok B, det er 400 meter løb. Og så noget military press af en værk. Kører vi der. 3 runder kører vi der, non-stop. Og så er vi kommet til blok C. Blok C er, som I kan se her, bend over row, 5 reps. Når vi har gjort det, så laver vi 5 burpees af de frække. Så kører vi 5 gentagelser ved bænkpres. Og når vi har gjort det, så slutter vi af med 5 push-ups. Så det er 20 reps i alt, fordelt på 4 øvelser. Så kører vi på der, og det gør vi, hvor mange har jeg skrevet? 3 runder i træk, ikke 4, 3. 3 runder i træk uden stop. Og det er ligesom blok C. Seriøst, det er bare en fed måde at træne på det her. Prøv at se mig. Jeg er ved
kørt 5 minutter zip, og så har jeg kørt 400 meter løb sammen med 10 skulderpres i 3 runder, og jeg er kampsveder. For mig handler fitness ikke om at have en flot krop. Jo, selvfølgelig vil man gerne være hakket og trimt og sådan noget, men det er ikke første prioritet. Min første prioritet er med tiden blev at komme i god form. Være fleksibel, være funktionel, kunne bruge min krop ligesom i gamle dage, dengang jeg spilte meget fodbold. Der kunne jeg kunne mestre alt slags sport, sådan her. Og jeg kunne bare mærke, når jeg begyndte at styrketræne meget, så blev det begrænset, fordi så begyndte jeg at spille fodbold. Så følte jeg mig som en kloster løb og sådan noget, fordi jeg var ikke sådan fleksibel og funktionel. Men det er jeg blevet de sidste 4-5 måneder, hvor jeg har kørt det her, den her slags træning. Og det er bare så fedt. Det kan godt være, at kroppen ikke er sommerklar, men det betyder bare, at jeg er mere mental sundhed og fysisk sundere, når jeg kører det her på den her måde. Så se med her, så lad os give den gas. Sætter lidt af musik på, og så kører vi. Let's go! Præcis 4 minutter. Okay, I så lige, det var ABC, blok C her. Kørte igennem fuldstændig ødelagt. Sidder stadig der 2 minutter efter det her. Fantastisk øvelse. Så nu skal jeg lige køre lidt til lovværelserne her. Og så slutter jeg med lidt frileg. Det er så dagens træning. I fik lov til at komme med lidt på lidt af det. I fremtiden skal jeg nok prøve at smide noget mere op. Jeg håber, I kunne lide det. Hvis I kunne lide det, like videoen. Ellers så hæng på, fordi at vi skal til Horsens. Den butik har I ikke set. Så let's go. Okay venner, skal jeg lige se noget mega lækkert her på sær. Det ved jeg, fordi jeg har altid drømt om, siden jeg var barn, at få sådan noget her. Har ikke haft mulighed for det, men nu har jeg fået mit eget hus, og det betyder, at jeg kan få lige hvad jeg vil, fordi jeg har plads nok nu. Okay? Er I klar? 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 14.000 liter bad boy her, som I kan se. Og der skal bare lige gøres lidt rent. Nu har vi fået, købt sig en pumpe der, og man lærer noget nyt hver dag, fordi at jeg har altid troet, når man fik en pool, så må man bare fylde vand i, og det var det. Men i går, der så det virkelig, virkelig grønt ud, så derfor tog Ninos og jeg over og investerede i sådan en der, og sådan noget pool starter kit, og indtil videre, så ser det rigtig godt ud. Vi skal bare lige have fjernet alt det der med et net. Så forhåbentlig bliver det varmt nok i dag, når jeg kommer hjem fra arbejde, at man kan hoppe i, så jeg skal også have baddyr, badring og så videre, ud over den her badring. Men det bliver godt. Nu skal jeg lige ind, læse lidt og i bad, og så hedder det mod Horsens. Let's go! Hej hej! Vi er på vej til dig, Horsens 8700, til hvor egoistisk han er. Hvor min drikker... det smager godt. Ja, jeg drikker den her vand der. Han er ikke bedre. Sindssygt, at jeg bruger den. Wow. Prøv at smage den her, den er faktisk. Jeg smager den her, faktisk rigtig. Lækker. Det er svært at smage, jeg har lige bare stået til dig. Ja, okay, så giver det sådan en rigtig mærkelig smag. Er det rigtigt? Jeg kan slet ikke smage, hvad det er. Nej, det giver en mærkelig smag. Men Horsens lige om lidt, I skal se butikken. Jeg glæder mig. Du skal se butikken, for den er alt for fræk. Jeg skal se butikken, for den er alt for fræk. I skal se den, for den er alt for fræk. Så lad os komme afsted. Ja, mig er glad for, at du egentlig er YouTube. Ja. Jeg synes faktisk, det er fedt, at du laver YouTube igen. Ja.
Det er længe siden, jeg har lavet YouTube, sådan, hvor vi kører og filmer faktisk til kamera, det der. Vi er på skovtur nu, som man siger. Hvornår oplever du sådan en video af den her? Den her, den opdager nu. Lige når den er stoppet. Nu? Så. Okay, så holder du den med det samme. Og det er nok henover weekenden. Ja, det bliver fedt, altså ærligt. Og at I kan følge med igen, til jer, der følger med, og se, hvad der sker i hele processen, som huset og grownuts og alt sådan noget der. Det er så fedt igen. Det ene og det andet. Men det er et kæmpe arbejde, ærligt. Det er et kæmpe arbejde, som at skulle leve i år. Ja, jo, fuldstændig. Når man kigger på den første video, vi laver, hvor vi er sammen med at rive ned, og så tager nu, ikke? Og der sker sindssygt meget. Ja, det er vildt. Men det er som om tiden er flot, men det går for langsomt. Ja. Det giver ikke mening, men I ved det selv, når I selv. Okay, bror. Så er vi i Horsens Torvet 16. 2800. Ja, tak. Som I kan se, hvor hyggeligt det er. Yo, yo, yo! What's up, team Bronas? Hej, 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 hej. Ja. Vi er klar. Ja, ja, ja. Har du været gæst i dag? Bror, må jeg lige spørge noget? Den her, den fik ikke en chance. Det er et halvt sekund siden, du fik den. Det er helt vildt. Vil jeg lige se? Det er så godt, det her. Hvordan vil du beskrive den? Oplevelsen? Nå, man kunne holde det i lang tid. Wow. Hør, den bløde grej, den er så blød. Og kombinationen af kærlighed. Du kunne lave en god trøffel. Jeg skal lige se chokolade her, bror. Sindssygt. Okay, bror, fortæl lige hurtigt her. Okay, Gale, og Bronas kommer faktisk rigtig godt. Det er, der har været en masse gæster indtil videre. Vældig, vældig. 3, 2, 1. Yo, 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 what's up, team Bronas? Ja, tak. Okay, jeg glemte lige, at det er fordi, jeg har været væk, og vi er tilbage, back in business. Yes. Vi er i Horsens lige nu, 87.00. Nu går vi lige en tur ned ad strøget, og Bronas, som I kan se der, ligger lige deroppe. Ikke alle ved, at Bronas er til i Horsens lige nu, så nu går vi lige de her to reklamesøjler her, de går ned ad strøget. Yes, lige præcis. Okay, vi ligger ved torvet 16, og det ligger bag os her. I kan se til jer fra Horsens af. I ved, at den her plads her, bum bum bum, meget kendt. Og vi ligger lige derovre. Kuh, er det rigtig, bror? Lige en tur ned ad strøget her. Ja, og det er altså det her. Også bare en kæmpe plads, og du kan tydeligt se Brunners her nedefra. Yes, deroppe. Yep. Men der skal have det der gule noget ovenpå. Så vil det spille 100%. Altså, og der plejer at være sådan, for eksempel, der er butikker, eller hvad hedder det, der sælger alt muligt. Alt muligt her, ikke? Ja. Og så tjek. Okay, bror, fortæl mig lige, hvad synes du? Jeg synes faktisk, Horsens er en fantastisk by, og har en rigtig fed gågade. Ja, det er meget hyggeligt. Ja, meget hyggeligt, og så er lidt gammeldags også. Ja, og moderne. Ja. Alt det der, for eksempel det der, de har lavet der. Hvad siger du, bror? Jeg synes faktisk, det er fedt. Og så kan du lige gøre så mange mennesker. Ja, det er hyggeligt også. Ja. Det er godt nok ferie, men på en torsdag her. Ja, ja. Som I kan se rundt hele vejen. Og lige nu, der hedder turen tilbage til Bronas. Ja. Så er jeg hjemme igen, og vi er i gang med at lave ordentlige burgers her. Mandeburger, som man siger. Burger her, der er 800 gram i alt. Og jeg har lavet 4 store bøffer her. Min tut, hun skal have den ene, og hun kan nok ikke spise flere, så der er 3 til mig. Yay! Og så har vi købt søde kartofler og rodfrugter, og så selvfølgelig burgerboller der, som I kan se. Det er så dejligt at have et køkken, man kan lave mad i nu her. Så nu skal vi bare have sat opvaskeren til. M-hættens udstødning skal lige sættes til. Så spiller jeg det bare fuldstændig vanvittigt lækkert køkken her, som I lige kan se. Så må jeg hellere sige reklame Invita i Aarhus, som har været med til at hjælpe os med at finde det her lækre køkken med lækre guldhåndtag her. Og gram opvasker, og komfur M-hætte, og selvfølgelig køleskab her også. Det bliver simpelthen ikke bedre. Skal I lige se den her lækre burger her. Prøv at holde den her skat. Så. Og den er lavet med love. Ekstra, ekstra kære hybrid tjek her. Ej, den ser lige ud. Real gains, og så er vi her. Det går lige i mulderen af, så er vi i form. Så er det ved at være slut for mig i dag, og takker pænt dag. Jeg tror lige, at jeg takker af med sådan en Isage-skyr, 17 gram protein. Jeg har lige prøvet den før, jeg havde bare lyst til 81 kalorier per 100 gram, så det er faktisk ret højere end almindelig skyr. Men så håber jeg også, at den her, den smager godt, fordi jeg er ikke så vild med skyr som sådan, men det er hurtigt lige til nogle gange, når man er på farten, og så er det også sådan ret sundt. Men
Jeg går gerne op i kalorier for at få noget, der smager endnu bedre, og nogenlunde holder på de samme macros, som man siger. Men jeg har ikke så meget mere for den her video. Hvis jeg skal fortsætte med at lave kontinuerligt video, så like, subscribe, giv noget kærlighed i kommentarfeltet, det motiverer mig. Hvis jeg ikke får noget, så må jeg alene indrømme om motivation. Den er lidt svær at holde op, men jeg prøver selvfølgelig, fordi jeg synes også, det er sjovt at lave det her. Men I kan hjælpe mig på den her måde ved at booste mig og min selvtillid og min hyggetid sammen med jer her, ved at gøre de her ting. Så vi ses!